Og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der skal vi spille noget Sims. I dag der skal vi fokus på dødens belønninger, men jeg har lige givet børnene en makeover. Jeg tænkte, ej, de er alle sammen sorthåret. Jeg kunne godt tænke mig at have lidt mere farve. Så Elias har altså fået rødhåret. Undskyld, rødhåret ligesom sin mor. Jeg ramte lige mikrofonen. Sorry. Og så lader jeg mærke til, de alle tre vampyrer. Altså, hvad sker der for det? Her har vi Bobby Storm. Skal vi lige se outfitsene. Wow, jeg har kørt sådan lidt den brunlige stil til hende. Røde, fordi der ikke var andet end brun. Eller, var andet end brun, fordi der ikke var brun. Og det er også okay. Eller det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan godt lide dem i rød. Så har vi Sofus, som bliver ved med at skifte hårfarve. Nu håber jeg, at det bliver der. Hverdagstøj, formeltøj og nattøj. Værstøj. Bare værstøj. Kold værstøj. Så ja, men nu, når vi er herinde, fordi sidste gang fik vi ikke kigget på det. Så tænker jeg faktisk, at vi lige skal kigge på det nu. Fordi, lad os lige sortere efter særlig belønning hedder, belønning for begivenhed. Jeg har ikke lyst til at have det på denne her sæt. Jeg kan virkelig godt lide de her bukser. Jeg kan virkelig også godt lide dem. Jeg kan virkelig også godt lide dem der. Den der kunne måske godt. Jeg vil heller ikke se, hvordan de ser ud. Vi prøver lige her. Wow, de sidder stramt. Uff. De er også i helt sort. Dem kan jeg godt lide. De er okay. Ja, jeg kan godt lide dem, når de ikke har mønster. Jeg er ikke så god til mønster, jeg øver mig. Den her ser faktisk også ret fed ud. Men jeg tror, i forhold til det her tøj, så kører vi sort eller grå. Vi tager grå. Det er faktisk fint. Men så er der jo også nogle sko. Så lad os lige se, hvad det er for nogle sko. Belønning her. Har vi ikke fået skoene endnu? Nå, vi har fået øreringene, men jeg kan virkelig godt lide de her øreringe. Så virkelig godt lide de her øreringe. Jeg ved ikke, om vi bare skal have dem på til en speciel en. Et specielt sæt. Vi har ikke som sådan et helt mørkt sæt. Hun kunne have det på til denne her. Det kunne hun da. Der har jeg godt nok givet dem her guld nogen. Dem kan jeg virkelig også godt lide. Men nu gør vi det altså. Vi tager dem her. Ej, de er fede på at se. De ligner hænder. Og så lægen. Yes. Kan vi få mit guld? Det kan man. Men hvorfor er det her ikke sådan helt guld? Nope. Den her. Okay, fedt. På alle sammen. Sådan. Og så skal vi ind og have skaffet de der sko der. Det bliver vi nødt til. Nu er jeg lige inde i laven simmer igen, og den har fuldstændig fucket op med min simmer. Den har forbundet dem, men de er ikke forbundet. Altså, Sims! For filen da! Så nu har hun endt det der øjenmakeup hele tiden, altså det der ar der hele tiden. Eller ikke i mørk form. Altså, jeg prøver lige. Og alt hendes hår, alt er væk. Alt. Jeg prøver, og ej, jeg var så glad for de tøjstile, hun havde fået. Nu er der styr på hende, synes jeg, i forhold til, hvad jeg lige har overskud til. Men hendes mørkeform er ligesom den var før. Hun har et sæt af hver, og så har hun bare fået de nye øreringe. Så går vi hen til Amaya i ikke mørk form. Lad os bare hurtigt lige gennemgå. For det var ikke det her, den skulle handle om, den her video. Hun har de nye bukser her. Så har hun det her sæt. Hun kan jo godt have et mørkt sæt alligevel. Så har hun det her sæt. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en mere, hvor hun har hvad hedder det, lidt mere farve. For det er meget grønt, og jeg har faktisk givet hende lidt flere farver nu. Tænker lige, kan vi lige hurtigt
give hende et sæt, som hun ville kunne lide. Tror, det der bliver lidt for fint måske. Hvad skal vi vælge? Det her sæt, er det lidt for... Nå, det er jo selvfølgelig ikke i flere farver. Det her, der bliver måske lige våget nok, tænker jeg. Der er også den der. Ej, den vil faktisk være virkelig fin som formel. Jeg har valgt den her som formel. Den kan jeg også godt lide. Den beholder jeg. Hey! Haha! Okay, nu skal jeg koncentrere mig. Hvad ville være fin? Altså, man kunne godt tage den her. Jeg tror, hun bruger sin netsæt på et af tingene. Man prøver at se, hvor cute den er. Man kunne også tage den sådan, sådan noget her. Ej, jeg kan godt lide den der. Vi er på vej ind i efterårssæsonen. Okay, her er Maja. Her er hendes fjerde outfit. Så vi de første? Yes, det gjorde vi. Og den der. Mhm. Så har vi formelt. Vi har noget sports outfits. Hun har fået lidt lyserød ind imellem. Og blå nattøj. Et rødt festtøj. Så man ser, jeg har givet hende lidt mere farve. Prøv lige at se. Badetøj. Varmværstøj, der er lidt forskelligt. Prøv lige at se. Mega fedt. Nu får hun lidt mere farve. Den havde hun forvejen. Og så har jeg givet hende den her. Og den her havde hun i forvejen. Jeg har bare skiftet håret. Fordi den havde... Godt, det er blevet næste dag. Og hun har bare brugt tid på at passe de her unger. Og... hvad hedder det? Nu er hun lige høstet og ved at brænde. Jeg tænker, at vi sender Flint på arbejde, fordi det, jeg kan ikke lige overskue og styre en simmer mere. Så han skal på arbejde. Du er ved at lave på potten. Bagefter så går du herned og finder noget mad. Der er forhåbentlig noget mad. Og Amaya prøver lige at læse igen. Hun har egentlig læst introduktionen. Og vi skal læse nyhedsbrevet. Har vi fået en nyhedsbrev? Jeg kan jo ikke rigtig hente det. Kan du ikke lige hente posten? Tak. Så jeg kan give det til Amaya, inden du skal afsted på arbejde. Kom nu, kom nu, kom nu. Sådan. Ambrosias nyhedsbrev. Den giver vi lige til dig. Sådan, så er du klar til at tage på arbejde om et øjeblik. Jeg ved godt, at jeg er lidt ulækkert, men altså, det er jo sådan, det er. Hov, der er en fjerbunke. Åben. Det kan jo være, at vi har en ny fjerbunke. Herover er der ikke noget specielt. Nej, godt. Så fokuserer vi lige på Amaya. Elias, han er på vej for at få noget mad. Men det er ikke det, vi har styr på lige nu. Jeg tænker faktisk, at du godt bare kan læse den med det samme. Og kunne du egentlig give Elias et bad? Men det tænker jeg, vi lige vil vente med, fordi Elias han er sulten. Så lad os lige åbne køleskabet. Gå væk. Ej, vi har ikke noget at spise. Her, du må spise en svamp lige. Hovsa. Og så laver vi mad bagefter. Åh, for filen. Tilbered en opskrift mindst. Der er et eller andet med min skærm, den går i sort. Jeg glemmer lige. Der er sket så mange mærkelige ting i dag. Det er helt vildt. Jeg forstår det simpelthen ikke. Men vi skal have tilberedt en opskrift, mens du er på niveau 5 eller højere. Jeg ved ikke, hvad niveau hun er på. Men hun har jo ikke rigtig lavet mad, fordi hun har jo ikke rigtig skulle spise. Hun har niveau 2. Jamen, så er det jo bare at gå i gang. Server morgenmad. En frugtsalat. Der står en tallerken her. Den kan vi få penge for. Godt. Jamen, så. Lad os se. Flint taget på arbejde. Yes. Endnu en uge, endnu et nyhedsbrev. I denne uge skal vi fange vores første ingrediens. En engelfisk. Ambrosia er gourmetret, så du må lære færdigheden gourmetmadlavning. Blomster din have. Ambrosia kræver en ligeblom, så i denne uge skal du også lære at pode en granatæbleplante på en orkidé. Men vi mangler stadigvæk orkidéen. Køb
Begynder blomster. Altså, den var jo den første omgang i den anden. Så det var bare super irriterende. Hvor er det irriterende, at du ikke kan gå i bad? Hvordan ser det ud? Du skal... Tænkning og potte skal du lige have op. Du må altså vente med at komme i bad. Hvad er det? Hvad er det? Og gå på potte. Det er det, du skal have fokus på nu, Elias. Fordi du skal til at være et barn, så du kan fiske for mig. Som jeg også selv skal have færdigheden op. Ej, den bliver ved med at gå i sort. Hvor er det bare mærkeligt. Skærmen for mig her går i sort. Fisk med maden. Rejs til magikergyden. Så hvad, vi kan få en englefisk. Sælger jeg nogle gange englefisk? Yes. Det gør vi. Vi skal lige have den her lige lidt mad herind. Og så kan hun lige få sine niveauer lidt op. Det vil være fedt, hvis vi får den over. Ad, hvor er ulækkert. Jeg har egentlig bestyngt en til at komme og gøre rent en hushjælp, men jeg tror, de har været her desværre. Ind i køleskabet med den, og så laver du lige lidt mere. Så vi har brunch BLT. Nu er hun nemlig fokuseret. Hvad pokker fra at læse? Ordene giver mening hver for sig, men sammen. 0 og niks. Den bog kræver et højere færdighedsniveau. Færdighedsniveau for hvad? Hvem var det? Der er en hushjælp. Så laver vi bare mad det forkerte sted, så han kan ikke komme til. Hey. Det her, det er jo postkort. Det er jo også noget, vi skal samle på. Jamen altså. Begynder vi at lugte? Næh. Det gør vi ikke. Godt. Ind i køleskabet med den. Ser vi brunch. Pandekær. Fedt. Nu har vi fået mere. Til vores samle. Vi skal huske at åbne. Ej, vi har ikke fået dem. Det står ikke, den er der. Giv os nu en lille... første lorteblæ. Sofus. Jo. Kom nu. Ej. Det ser ikke sådan ud. Bestil en levering. Køb gaver. Måske den her der. Den er nogle gange under blomster. Vi bliver nødt til at tage til magikerverden. Der er en rose. Vi har en rose. Tulpan. Tusind fod. Nej. Det eneste jeg tænker er, om magikerverden skinner for meget til os. Dem her tror jeg vi har. Dragfrugt har vi også. Forældre granatæble. Okay, nu er jeg lidt i tvivl om vi har dragfrugt. Hvad for en skal vi have? Jeg har aldrig lavet ambrosia før. Hyldebær, hindbær, gersbær, jordbær, laks. Kokosnød, den har vi ikke. Den kan vi godt bestille. Alle dem her har vi. Tomaten tror jeg faktisk ikke, vi har. Altså har vi den nu. Hej, Amaya. Nej tak, jeg har ikke lyst til at have et arbejde. Godt, Sofus er vågnet. Vi må nok... Skal vi bare smutte? Ej. Vi smutter. Vi sælger lige det her. Vi kommer igen. Hov, hvordan går det med dig? Ej, du gør ikke det, jeg beder dig om. Du skal ikke bruge fantasien. Du skal tænke færdighed. Amaya, kom. Vi smutter. Nej, vi brænder op. Men kan vi ikke flyve herhen? Okay, jeg kan ikke finde det. Er det ikke herovre? Det er i kanten. Her er det. Kan vi ikke flyve herhen? Jo, flyv herhen som en flagmus. Skal jeg lige gemme? Jeg gemmer lige. Nej, tænk nu, hvis det var, at hun døde. Okay. Vi flyver derhen som en sommerfugl. Ikke en sommerfugl. En flagermus. Rejs den magiske rige.
Nu, gå, gå, gå. Vi er rejst til magikergyden, og det virker ikke til, at hun brænder her. Så det er super fint. Opslagsværk, nej. Koste og krystaller. Så meget, ja. Elixir ingredienser. Hvad er det? Så må en af dem. Hvad er det her? Tryllestave, opslagsværker. Vi har ikke helt vildt mange penge. Okay, ja. Jeg gør lige noget. Jeg skriver lige citrin og il opal smaragd. Og den sidste var turkis. Fordi så kan vi se, om vi har de tre, inden vi køber dem. Jeg ved altså ikke, om solen... Det er varmt her, men jeg ved ikke, om solen den... børnene er helt blå. Godt, så har vi... Almindium. Og vi har... dødsmetal. Pyrit. Der var ingen engelfisk. Det var faktisk her, den skulle være. Det er lidt træls. Jeg kan lige starte med at kigge på dem her. Vi har mange her. Citrin streger jeg. Ild opal, det må næsten være den. Nej, det var det ikke. Den var der. Smaragd og grøn. Den har vi også. Siamanit. Turkis, den er her ikke. Så vi skal købe turkis. Okay. Så skal vi kigge på metal. Ej, vi fik paskortene. Nej, hvor fedt. Hov, det var ikke metaller. Det var metaller. Almindium, det tror jeg den der. Nej, det er det ikke. Det er den der. Dødsmetal. Det er den der. Pyrit. Var den ikke guldig? Godt. Så vi skal have pyrit og turkis. Fiskene har jeg altså slet ikke styr på. Det kan godt være, at vi skal kigge på fiskene. Køb elixir ingredienser. Hov. Køb tryllestave og opslagsværker. Køb koste. Okay. Kan får man noget ud af dem her? Jeg synes, det er lidt spild af penge, hvis det er, vi ikke får noget ud af dem. Nu fjerner jeg lidt dem her. Fossiler, rumsten, fiske. Der er fiskene, insekter. Geoder. Hvad er geoder? Det var til at få til mellemrumsmonster, sukkerkranier, byplakater. Snekugler, julekanaler, bla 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 bla. Der er simpelthen så meget magiske artefakter. Åh, det er dem alle sammen. Okay. Vores fokus er krystaller og fisk og metal. Bestemmer jeg mig lige for. Så må vi lige kigge på, om vi har råd til det andet, fordi de er vist ret dyre. Nej, det var faktisk ikke helt vildt. Vi skulle have en turkis. Vi købte en magisk moppe. Det er det, vi starter. Vi kunne også bare knorte kosten. Ja, jo, det gør vi. Ej, hvad gør jeg? Ups. Så skal vi lige se. Vi skal have pyrit. Mokubus. Den kan vi jo også samle på. Mokubus. Og så en koi fisk. Og en kysse. Gurami. Okay. Starter med at købe pyritten. Og så ser vi lige i samlinger. Yes. Yes. To mere. Det er mega fedt. Okay. My Sims trofæer. Vi mangler morkubus. Fisk. Fisk. Der. Kysse origami. Den er her. Køjfisken, det er ikke en guldfisk, er det ikke? Jo. Køjfisk, godt. Så fiskene får vi ikke noget ud, men vi skal have morkubus.
køb elixir. Igen. Hvad var det, der var herovre? Nå, der er nogle af dem der. Morkobus. Yes. Så går vi her og køber nogle tryllestave. Vi laver ikke andet end at bruge penge, og vi har ikke... Vi har rejst til magikergyden. Butikker magikerne sælger nogle gange ingenfix. Det er dyrt. Vi kan købe de her tryllestave. Vi køber den her. Den er ikke så dyr. Ja, jeg har på fornemmelsen, at den her ikke kommer frem særlig tit. Vi kan også bare bruge alle pengene. Der er jo også tryllestavene. Der var en mere. Ja. Vi gør det. Vi bliver nødt til at samle sammen. Jeg tænker, at vi har dobbelt af dem her. Sådan der. Det er lige 54 millioner. Hvorfor har vi så mange af dem? Nå, det er fordi, man kan vælge imellem dem. Yes. Den der har vi to. Nej, det har vi ikke. Nope. Selv. Godt så. Pyrit og Morkobus, vi har jer. Skal vi lave et billigt trick? I tager nogle foto. Det tror jeg lige, vi gør. Det kan man nemlig tjene lidt på. Vi tager lidt af dig. Du ligner Don Lothario. Gør han ikke? Det er Don Lothario. Hvornår er du blevet... spøgelse? Tag foto. Skal vi lige tage ham igen? Det får vi altså lige 50 millioner for. Wow. Hvad skete der lige der? 52 millioner. Fedt. Lidt flere penge. Bliver vi nødt til at tage hjem og passe på vores børn? Fisk med mading. Jeg tror ikke, vi kan fisk her. Det kunne ellers være fedt. Der er ingen kanter her, hvor man fisk... frø. Flyv herhen. Jeg vidste ikke, der var sådan noget her. Stiger den, når det er, vi bruger flagermus? Der kom hun. Det tror jeg ikke, den gør. Det er faktisk lidt dårligt, synes jeg. Er der flere ting her? Hvad er det der? Nå, fisk! Fisk med mading. Det er det, vi skal. Nu har vi jo solgt alt det gode. Løvemund. Vi fisker med løvemund. Hvad for en er fisk med mading? Kan man vælge at bruge... flyve sådan... Bevæg dig altid som flagermus. Lad os prøve. Fisk med mading. Vi fisker med mading. Yes! Godt til belønning. Vi havde fået skoen, hvorfor kunne jeg så ikke se den? Nå, nu har vi fået en kanin mere. Det er mega fedt. Ej, en fed cykel! Hvad er det der? What? Hvad er det her? Jeg er så klar på det. Godt. Fang en engelfisk. I quarter i Willow Creek. Det ved jeg ikke, om vi kan. Jeg tænker, at jeg smutter hjem og lige passer op børnene, og så vender jeg stærkt til bade og lige laver lidt mad. Så, det er mit næste punkt på dagsordenen. Mit spil har crashet. Jeps. Men det fik lige mulighed for, at jeg lige kunne få den her nye loading-skærm, hvis I nåede at se den. Så havde jeg lige fået lavet en ny loading-skærm. Den er super fin. Fordi det er nærmere Halloween, så selvfølgelig skal vi da lige have lidt uhygge her. Lidt hyggelig uhygge. Hvor er den? Der. Flyv herhen.
Ja, så jeg... Åh, jeg fandt en kapsel. Nå, rejs til den magiske rige. Ja. Jeg har fået lavet lidt gourmetmadlavning, jeg har fået lavet lidt forskelligt. Jeg har også fisket, jeg har lavet madlavning, så nu er jeg nået op, og som jeg siger, jeg har fisket ret meget. Yes, vi træder igennem portalen. Både i Brinton Bay, fordi vejret var lidt dårligt, så kunne jeg gøre det der. Og jeg gjorde det også i Magikerverden der, inden jeg sluttede sidst. Jeps, og jeg har fået Flint til at passe på børnene, så de er lige ved at være der, hvor de kan blive ældre. Men i forhold til kalenderen, så er det også svært at være det. Prøv lige at se, hvor er det bare mega fedt. Starry, Starry. Find loading screens med dem. Mega fedt. Jeg tænker, at jeg gerne vil fiske med mading. Jeg vil gerne have noget mading først, så hvis de har nogle løg her eller et eller andet, så går vi lige efter dem. Hvor er portalen? Gå til parken. Hvor? Where is it? Her. Yes. Gå til magikergyden. We will do that. Og jeg har også drukket, hvem er det, der kom forbi? Der kom en forbi. Jeg lige hilste på. Det var en Caliente. Hilste jeg slet ikke på hende? Nej, jeg tror faktisk ikke, jeg gjorde. Men det gjorde Elias. Elias, hils på hende. Ja, Nini. Nini. Nina Caliente. Jeps. Hun kom. Det var ikke den der, det var den her, men det er værd, at vi har noget andet, vi skal have købt. Så ja, Nina Caliente kom, og jeg drak lidt, så jeg er afsted en lille bitte smule. Nå, det er ikke her, der er engelig fisk. Nu skal vi se, om vi har nogle nye krystaller her. Rubin. Den ved jeg ikke, om vi har. Knortekost, og den der har vi. Smaragd og turkis har vi. Så ikke noget andet nyt end rubinen. Jeg kan lige dobbelt tjekke med det samme. Og I se, jeg har også fået den til. Nå, det var nemlig fandt sammen. Jeps. Vi har baconet. Mega fedt. Vi fandt en ny fossil. Nogle nye fisk. Den siger ikke alle sammen er nye. Det forstår jeg ikke. Og alle dem her. Mega fedt. Ny glaskugle. Jeg skal huske at kigge i den der skattekiste, vi har. Legetøjskasse. Okay. Jeg er ved at kigge. Altså, jeg bliver så nemt distraheret. Krystaller. Og vi leder efter en rubin, og den er rød, og den er lige der. Jeps. Så vi skal ikke have noget i den butik. Så går vi videre til næste. Har I noget spændende? For eksempel en engelfisk. Dragfrugt. Nej, ikke om furium. Furium. Skal vi lige tjekke dragefrugten? Dragefrugt. Det kan godt være, at vi ikke skal tjekke. For det tager så mange penge har vi altså heller ikke. Laks, rose, skælfinde, fisk. Ingen englefisk. Været for godt til, at vi kan tage til Willow Creek og se der. Furium. Metaller. Jeg kan ikke engang huske, hvad farve den var. Det var pyrit i hvert fald. Dødsmetal. Simtanium. Furium. Den har vi. Jeg kiggede slet ikke efter den anden. Hvad var det? Dragfrugten. Havbrug. Ej, vi har ikke dragfrugten. Det er lidt noget skidt. Men vi har penge derhjemme egentlig. Så det kunne være, man skulle købe. Men vi vil også gerne have dem her. Altså. Hvad for en købte vi af dem her sidst? Ja, jeg er ikke sikker. Nu har vi i hvert fald ikke råd til dragfrugten. Jeg tager bare dem alle sammen. Okay, og så kigger jeg lige her. Avlfrø med den der. Så fik vi en ekstra af den.
Den var 100 millioner værd. Vi kan også gøre det her. Fjern 1. 1. Fjern 1. Det er 120. Mega fedt. Vi har også to af dem her. Det er 60. Ej, prøv lige at se her. Dut. Jeg ved ikke, om det her det er nemmere, eller hvad det er. Det er det nok ikke. Ej, vi havde to af dem der. Vi har to, vi kan grave ud. Har vi nogen, der er ens? Elgammel trætryllestav. Det har vi. Den der har vi også to af. Marmortryllestaven. Det er meget smart, vi har dem på os. Så er det jo nemt at se. Vi købte ikke nogen kost til 324. Grav fossilet ud. Grav fossilet ud, så kan vi se. Jeps, der kom også nogle dubletter her. Hold da op. Der er nogen her, der giver meget. Altså, jeg vil gerne gemme en af hver. Det er derfor, jeg beholder dem. 410. Ej, prøv lige at se, hvor meget vi har. Så kan vi gå tilbage. Vi kan måske også købe noget her, vi ikke fik købt. Okay, vi starter lige med den her. Kan vi se her. Blå, orange, blå og sort. Blå, orange, blå og sort. Det er ikke til at huske. Jeg kan virkelig ikke huske det. Det er så svært at huske. Man burde skrive det hele ned, så man havde det sat op på en skærm ved siden af. Godt. Dragfrugten. Jeg kan vide, om vi har kartoffel. Det er bare ærgerligt, hvis vi ikke har. Nu fik vi faktisk den der med at tage herhen til magikergyden. Den fik vi ikke før. Putte om frisen. Det kunne man også have gjort. Marmortryllestav har vi. Vi havde den røde, og vi havde den blå. Okay, vi har dem alle sammen af dem her. Godt så. Så skal vi lige fiske med mading. Kan vi ikke bare gå sådan her over? Jo, det kan man godt. Jeg behøver slet ikke trykke på den der. Hvad er det der? Det er en frø. Nej. Det er persille. Men måske man lige skulle tage en kigger her. Sidste gang var der nemlig noget her. Høst al runerod. Der er ikke noget her. Du kan egentlig bare gå i gang, så vi trykker lige play. Så må vi lidt ud og lidt ind og ud og ind. Herover fandt vi, yes, noget man kan grave. Perfekt. Og så var der ikke også noget? Ikke her. Men herover af. Nej. Godt, så går vi herhen. Det er da sådan rimelig godt vejr her i den her verden. Fisk med mading. Så tager vi bare lige noget alrunerod. Fik vi noget godt her? Vi fik sådan en her kravfossilet ud. Er den også ny? Nej, hvor fedt. Og vi fisker. Så skal vi bare fange ingen fisk. Og den er jo bare lige desværre. Men jeg tænker, om nu når vi er her, om vi ikke skal gå ind og gå til belønningspanelet. Lær fra ladyen. Det er tid til at fange din første ingrediens. Ja, jeg har simpelthen ikke fanget den endnu. Den her. Paradisfugleblomst. Den er meget værd. Og en dødfed cykel. Mega fedt. Okay. Så vi mangler denne her sjove en. Jeg tænker, at jeg tager flint til Willow Creek. Den skriver jeg lige ned, fordi jeg synes, jeg er lidt svært ved at huske det. Craw. Dad. Quarter. Okay. I Willow Creek. Okay.
Er den her ødelagt, eller hvad? Jeg kunne også bare holde over. Ødelagt fossil. Ja. Lad os åbne den her. Jeg kan se. Vi kan sælge en. 45 millioner. Fedt. Jeg tænker, at vi tager hjem. Man kan lave dem til plasmaposer. Det kan godt være, at jeg ikke skal sælge dem så. Hvordan laver man plasmaposer ud af de her? Det gad jeg godt vide. Vi skal have solgt den der. Ej, vi fik også sådan en der. Mega fedt. Hvad sker der? Vi fandt en hopper. Yes. Lad os tage tilbage og få plantet paradis fugleplanten. Ej, det er så hyggeligt med det her. Det var som om, da jeg... det er ikke et godt sted, du står. Fly herhen. Der hvor jeg... Da den crashed, så... så var det som om... At den huskede, hvad min simmer lavede. Men den huskede ikke belønningerne. Så jeg skulle faktisk starte forfra med at lave alle belønningerne igen. Så det var sådan lidt nederen at starte forfra på den måde. Hvor tager du hen? Plant. Kig til spædbarn. Hun græder. Det er ikke så godt. skal bruge dragefrugten. Hvad er det her? Det er et granatæbletræ. Nej! Nej, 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 nej. Flint. Flint. Du, jeg skulle bruge dig til at fange en englefisk. No. No, no, no. No, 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 jeg er ikke parat. Jeg er ikke parat. Jeg er ikke parat. Nej. Jeg får helt ondt i maven. Jeg er ikke parat. Nej. Flint. Ikke nu. Altså, vi skulle lige til at snart afslutte den her video med, at du stod og fiskede og fangede en engelfisk. Nej. Nej. Altså, jeg har lyst til at slutte nu. Men jeg kan ikke slutte nu. Fordi jeg kan ikke gå ud af det her save, når jeg mangler at fange en engelfisk. Flint. Flint, det er for tidligt. Nu er der endnu større. Altså, nu skal vi bare. Nu skal vi altså bare have lavet den her ambrosia. Flint, jeg er ikke parat. Jeg er virkelig ikke parat. Det kan du ikke være bekendt, mand Malene. Jeg er ikke klar. Jeg vil gerne have ham deroppe at stå. Den kan godt være der. Kan den stå der nu? Nej, det kan den ikke. Den her er ikke så vigtigt. Skal vi bare sælge den? Ej, det er jo hans ting. Jeg kan ikke få mig selv til at sælge den. Den står lige der. Flint, du hjalp mig med børnene. Du hjalp mig med det hele. Jeg er ikke parat. Nå, så tænker jeg faktisk, at Elias, han skal... Fordi vi kan ikke tage til Willow Creek med Amaya. Altså, det kan hun ikke endnu. Men det kan Elias. Og det er sådan... At da Amaya, hun lavede mad. Der lavede hun faktisk også en kage.
fordi jeg vidste, det var ved at være tid. Og han har faktisk været klar lidt tid, men jeg ville gerne spille, sådan at den her video ikke blev for lang. Så har jeg egentlig spillet til det. Åh, ja, I know, I know. Amaya. Jeg ville ikke have, videoen blev for lang, så derfor gjorde jeg alt, hvad jeg kunne for at hjælpe med at få den her gjort. Fordi det tog faktisk lidt længere tid den her gang end sidste gang. Åh, oh, den her kan udvikles. En af dem her kan udvikles. Den her kan udvikles. Åh, oh, og den her kan udvikles. Åh, oh, det var ikke den. Er det dig? Jeg synes, der er noget, der blinker. Den der blinker i hvert fald. Blinker den her? Nej. Sådan. Mand Malene, er du her stadig? No. Ej, her er også krasmærker. Nå. Hufflepuffne. Tillykke med festdagen, Elias. Congratulations. Du skal ud og fiske. Så du har bare kunne lide at fiske. Jamen, han havde jo faktisk niveau 5. Eller også 4. Jeg tror nok, han var 5. Niveau 5. Niveau 5. Og niveau 3. Og så potte havde han også niveau 3. Så han har bare klaret det monster godt. Han er en mental dreng. Han er et geni. Jeg har lyst til... Ja, jo, han er et geni. Høj mund. Disse simmer ofte forsøger kan dele idéer med andre simmer bliver triste, hvis de ikke får forbedret deres mentale færdighed i lang tid. Det giver så god mening. Jeg giver ham lige hurtigt en makeover, inden vi tager ud af fisk. Ikke? Jo, ud af fisker. Yes. Det er rimelig tydeligt, at han er en vampyr. Og prøv lige at se hans tænder, hvis han gider at gøre det igen. Jeg har sat hans pigmentfejl ved Tilligo det rigtige sted. Den sad her på kinden. Det var her, den var før. Jeg kan ikke love, jeg kan huske alle de der små ting. Okay. Det tager for lang tid. Det er hans hverdagstøj. Hans formelle. Så er det for nok altid sportstøj. Nattøj. Festtøj. Badetøj. Varmværstøj. Og koldværstøj. Nu skal vi altså afsted for at fiske. Det er helt sikkert. Crawdad Quarter, det er åbenbart der, hvor museerne og træning... museet, træningscenter og bibliotek og... Jeg tror, det er en salon, der er der. Vi er taget til museet. Og der er fuld solskin, så det er godt, vi ikke har taget mor med. Og godt, du er... Du er ikke helt en vampyr nu. Det må være herovre, vi skal fiske, så. Fisk. Og så har jeg bestemt mig for noget andet også. Fordi jeg plejer at sige, at de skal have to hver. Jeg har bestemt mig for, at de skal have 10 milepæle, og så må de blive ældre. Så Sofus er faktisk klar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Men det er Bobby ikke, så jeg vil gerne vente. 1, 2, 3, 4. Det gik meget hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. Hun mangler altså en mere. Så det her bestemmer for, at når Bobby så får den 10. så må de blive ældre. Ellers så bliver det jo på deres fødselsdag, som er om 2 dage. Jeps. Ej, Maja har snart fødselsdag. Det er jeg ikke klar til. Hvor er du henne? Nå, der var du. Godt. Du har også lektier. Det er selvfølgelig også noget, vi skal tænke over. Og du får mental færdighed af at fiske. Det er da mega fedt. Men fisk du bare løs. Nej, han skal på toilettet. Nå, så er det jo godt, at museet er lige her med et toilet. Der må vi nok hellere gå hen så. Jamen, hvor er det typisk, når vi lige har... Søg efter kasseret legetøj. Nice. Kan du grave? Det kan du! Åh, hvor er det fantastisk. Vi skal have nogle flere børn, det er helt sikkert. Når de der to bliver ældre, så skal vi have nogle flere børn. Jeg skal bare finde ud af, med hvem. Jeg kunne godt tænke mig med en havperson. Kom nu. Er du, gå på toilet.
Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Du har bare at nå på toilettet. Det er ikke sådan, du sætter det op og så går ned. Godt. Jeg har oplevet før, hvor de sætter sig op, og så går de ned og tisser på gulvet. Super irriterende. Men vi skal også sørge for at have nogle moneters til... hvad hedder det? Til et værelse til ham. Og de andre. Fordi de skal jo egentlig også til at have seng. Ja, det må vi kigge på. Jeg fisker lige lidt med ham, og så vender jeg tilbage, når der er gået lidt tid. Og jeg håber på, at der er en engelfisk. Jeg tror, det skete nu. Jeg tror, det skete. Jeg tror, det skete. Jeg tror, det skete. Fordi der kom frem en pop-up, at nu skete der et eller andet. Guldfisk. Stør. Nej, hvad? Der er jo ikke, vi har jo ikke fanget en engelfisk. Eller er det bare, fordi vi har fanget fisk her? Prøv at se. Hvor han bare fundet mange ting. Her, giv det til din mor. Giv det til din mor. Giv det til din mor. Det er ikke nogen englefisk, det her. En guppy. Han har også fundet nogle frøer. Sikkert nogle, vi har i forvejen. Det vil være typisk. Godt. Hvad med mor? Sort pakke. Nej, jeg har jo ikke fanget noget. Skælfindefisk. Nå, men vi har to af den her. Den gav 30. Den sætter ud her. Vi kan åbne denne her. Og så har vi noget. Åh. Nå, han går stadigvæk rundt lige og finder nogle ting. Nå, men vi fik jo den sidste. Ej, kan man trykke der, og så kommer han ind i den? Fedt. Hvad er det her? En rokke. De læderagtige vinger på denne fisk er med til at understrege dens rocker-attitude. Selvom vi bare kalder det for en rokke. What? Rokke. Den får du også. Hvad sker der lige for det? Nå, jeg tænker, at jeg lige bliver her lidt, fordi nu er det mørkt. Han er utrolig trist, men altså, det er sådan, at det er jo. Det er jo ærgerligt. Hov, du kan lede efter frøer, hvis der er, du ikke gider. Og... hey, den ser også ny. Tungmetal, den tror jeg ikke, vi har haft før. Altså, lige nu kommer der bare... altså, dem her, de dukker op hele tiden nu. Enten frøer eller metaller eller sådan noget. Den kan han så ikke trykke på. Det er mega godt sted at være lige. Øj, der er også en her. Så jeg tænker bare, at jeg lige bliver her lidt. Men jeg tror, jeg slutter videoen nu, fordi ellers så bliver den monster lang. Der er sket utrolig meget på de her 2 dage, vi har spillet. Så yes, jeg tænker, at når jeg kommer hjem med mine simmer, så vil jeg arbejde på deres milepæle. Og hvad hedder det? Så vil jeg give ham et værelse, tænker jeg. Tænker jeg, han har fortjent. Se, der dukkede en mere op der. Dukker sådan noget op herop lige om lidt. Det er så for vildt. Og det her, det er en liljeblomst. Den er der faktisk. What? Høst alt. What? Det skal vi altså lige gøre. Så kan du bare lige fiske herovre bagefter. Fisk med mad, ikke? Har vi et eller andet spændende? Al runerod, det kan vi godt fiske med. Så kan vi faktisk få plantet en lilje. Nej. Det er mega fedt. Jeg er så glad. Hov, kan du ikke lige grave her, faktisk? Åh, det er lidt dumt, når jeg bedte om at fiske med al runerod. Nå. Kan jeg stadigvæk gøre det? Åh, nu bliver det lyst. Nu bliver det lyst. Nu skal jeg lige holde øje med hende. Hun lugter sæt ud til. Jeg tænker, at du tager hjem. Og du finder lige det sidste her. Ej, vi har regninger. Oh my. Okay. Det er lidt irriterende. Det var jeg ikke lige klar på. Nej, vi fik ikke gravet det sidste. Det kan han ikke gøre. Men altså, nu står solen op. Og så er der faktisk nye liljer.
Hvis nu fisk, hvor høj færdighed skal han have? Fordi han får mental færdighed og det her. Ej, jeg tror lige, jeg bliver her lige lidt længere. Kan I have det rigtig godt? Jeg glæder mig til, at vi skal spille igen. See you later. Kan I have det rigtig godt? Husk at like og subscribe, hvis I kan lide, hvad I ses. Ser, ikke ses. Hvis I kan lide, hvad I ser. Vi ses. Hej.